den information får I jo derude, når I har fundet ud af, hvad det der det skal. Og det er ikke nu, vi skal bruge. Det er det ikke endnu. Og det ved Og så er den rigtige af dem, altså, ikke? Jo, selvfølgelig. Ja. Drillekassen kan ikke bruge til noget. Nej, den fandt jeg aldrig. Jeg fandt bare den rigtige. Okay, det er godt nok ret godt gået, fordi den drillekasse er markant meget tidligere. Det tror jeg aldrig. Jeg vil sige det sådan, så har du snydt dig selv for en god oplevelse. Men alting. I skal alligevel derovre, så kan I jo kigge på den. Ja, det er det. Ja. Den eneste, jeg ikke har fået gaflet, det er den, der ligger herude bagved. Nu tror jeg, jeg har været der 6-7 gange. Hvad for en af dem? Umulius 2? Ja, det er 2'erne. Ja, men det er fordi, der sidder alt muligt gylle på træet. Lad være med at kigge på det. Lad som om det ikke er der. Så kan du let finde. Nå, det mener du. Ja. Det er det der, og det er nemlig sådan, jo mere du står og kigger på det der sidder på det træ, desto mere kigger du med ryggen til der, hvor du skal kigge. Jeg ved godt, du siger det. Der er en lille bitte busk. 1,5 meter derfra er der en lille busk, hvor der sidder, hvor jeg vist nok har sat en lille skrue i eller et eller andet halløj. Så der sidder noget, der er magnetisk. En lille bitte magnet på i hovedhøjde. Det irriterer mig, jeg har den der så tæt på hjemmet. Ja, men den er lige ved sådan, at du kan ikke undgå at se den. Ja, det har jeg jo selvfølgelig til sidst rigtig mange gange. Men den er også den er puttet med noget sort plastik på, så den er jo sort. Så der kommer om natten, skal den nok være lidt drilsk. Ja, nej, det venter jeg så med til lidt afsløs. Ja, og så er der mudder og skråt, der man skal Ja, overspise. det er det, der Altså, det er faktisk ret... Ja, den er lidt hård. Ja, den er lidt hård. Ja. Det skal også være ud. Man skal ikke komme lidt til det. Nej, selvfølgelig. Det er klart. Ja, tak for det. Og så? Den holder en pause på et tidspunkt, og så starter den igen. Kan vi overhovedet få hoved og hale i noget af det? Det ved jeg ikke. Jeg tænkte bare, at jeg ville indspille det, så... Vilma, så holder du op ved at tage spåndet væk. Så noget gør man ikke. Og så gå hjem og spille den langsomt. Ja. Om ikke andet, så gå hjem og sidde og tænke sig om. Så er det første gang, jeg har set den blinke hurtigt. Jamen, det gør den nogle gange. Sæt. Ved vi, hvor lang sekvensen er? Jamen, der kommer ligesom en pause, hvor man er ikke i tvivl. Okay. Nu? Nej, ikke nu. Stop igen. Vi tager lige en til, så. Jeg tænker nok, han arbejder herude. Ja, det gør han. Det tænkte jeg også. Sådan, så er det pause. Nå, må ikke have fået det en 3-4 gange? Det er i hvert fald lang blink af streg, og så prik, brik. Så det må være sådan, ikke? Ja. Nu skal fis. Og så noget, han gemmer herude. Og jeg havde siddet og øvet mig på noget infrarødt. Ja. Fordi telefonen kan faktisk godt se infrarødt, selvom de andre ikke kan se det. Jeg tænkte også, fordi det hed